Det er en genudsendelse fra i mandags. Denne fastelavnsmandag begynder vi på en mark i Østjylland mellem Foldby og Norring nord for Aarhus. Drengene her holder en gammel fastelavnstradition i hævd. De er klædt ud i soldateruniformer og går rundt til alle i sognet og inviterer dem til fest. Drengene er mellem 10 og 14 år. De er delt ind i rang alt efter hvor gamle de er og hvor længe de har været med. Der er konge, prinser, generaler, menige, og så bajasser, det er dem, der rasler penge ind til festen. Kom nu op! Kom nu op! Jesper, stop over her. Kom op! Kom op! Kom op! Kom op! Ja. Kom op! Kom op! Kom op! Ikke ret. Skal der syes nye uniformer hvert år? Drengene har 2 uniformer. En de går rundt i, de 2 dage de går rundt, og en de har på til festen. Den de går rundt i alt slags vejr, den bliver vi nogle gange nødt til at sætte nye guldbånd på. Den til festen, den holder sådan altid. Men drengene vokser jo. Det gør de, men vi gør det så snilt, at vi har rigeligt. Vi kan lægge ud af, så det er jo nærmest længden, det går ud på. Så kommer der også nogle nye til, ikke? Det gør der. 3. klasse er ny hvert år. Hvor mange uniformer skal der så syes i år? Jeg tror, det er 10 nye drenge, der er med i år. Men det du gør nu, det er altså at reparere tøjet, ikke? Jeg reparerer. Og vores nummer 2 dreng er med for første gang i år, så jeg syr altså et ekstra sæt også. De her uniformer, er det kopier af rigtige soldateruniformer? Det er de originale gamle uniformer, ja. Det vil sige, at det er dem, de altid har gået med i de år, traditionen har været herude, ikke? I de 100 år, vi kan finde traditionen tilbage, der har den set nøjagtigt sådan ud altid. Hvor lang tid tager det at lave sådan en uniform? Jeg er gået sådan lidt til og fra, så jeg kan ikke rigtig lige sige, hvor mange timer det har taget mig. Det er et stort arbejde. Hvad bliver de her penge brugt til, som bliver samlet ind? De bliver brugt til en fest, drengene går rundt og inviterer alle husstande til en fest i forsamlingshuset. Den følgende fredag, og der betaler drengene sig kaffe og kage, restaurantboller og sodavand til alle, der er til stede. Hvor mange kommer med? Vi plejer at være omkring 250 mennesker. Sangen er lige så gammel som resten af traditionen. Den begyndte i Østjylland for 100 år siden. Fattige soldater red rundt i sognet for at samle penge ind til fastelavn. Drengen tog med, og efterhånden overtog de traditionen. Lige så gammel er også den tur, drengene nu skal ud på. De skal i skoven, hvor de efter rang aftaler, hvilken pige de vil byde op til dans ved festen. Pigerne får ikke noget at vide, før soldaten byder han op, så der er stor spænding inden festen på fredag.